økonomi og den gyldne middelklasses altovertrumfende købekraft. Ja, hvorfor er middelklassens købekraft så altovertrumfende politisk set? For stor ulighed ødelægger markedet. Lighed skaber større købekraft. I den amerikanske venstrefløjsliberale film Inequality for All bliver det påpeget, at den amerikanske drøm pt. Ikke fungerer. Amerikanere de arbejder 15% mere end europæere, og mange af dem er working poor. Working poor, der kun har købekraft til at købe de mest basale fornødenheder, og altså ikke kan forbruge andet end det. Nogle af dem er endda på food stamps. Så kapitalismens højborg USA fungerer altså ikke efter visionen, da den konservative højrefløj og deres ultrastærke pengeinteresser kvæler den her vision om den amerikanske drøm. Lighed skaber større købekraft. Større samlet købekraft. Jeg inviterer alle neoliberale og højreorienterede økonomer til at modbevise følgende animation omkring købekraft. CEPOS og andre skal stå meget, meget tidligt op for ikke at anerkende følgende. Alle mennesker har en form for indtægt. Samt et skattegrundlag. Nogle mennesker har en virksomhed, der sælger produkter til resten af befolkningen. Nogle af disse virksomheder sælger basale fornødenheder. Mens andre virksomheder sælger andet end basale fornødenheder. Hvis uligheden forstærkes gennem lavere skatter til alle, vil der være mindre mulighed for fordelingspolitik. Og skævheden vil føre til, at kun virksomheder, der sælger basale fornødenheder, vil overleve. Hvis en sund balance af lighed opretholdes, kan forbrugeren købe andet end basale fornødenheder. Og andre virksomheder kan derved bedre overleve. Større handel skaber større og sundere skattegrundlag. Hvilket kan opretholde en balanceret fordelingspolitik.